Velkommen til tredje og sidste del af metodegenopfriskningslektionen i forbindelse med praktisk projekt. I her sidste del skal vi gennemgå Skribo, som jo er et program, som man kan bruge i forbindelse med at skrive de her opgaver. Hvis man går ind og læser om Skribo inde på Skribos hjemmeside, så står der blandt andet, at det er et interaktivt værktøj, som kan bruges til at skrive opgaver, gerne opgaver med sådan på et vist akademisk niveau. Og der står også, at det er en såkaldt elektronisk spørgeguide, som systematisk fører brugeren igennem indledende dele af opgaveskrivningen, herunder blandt andet afklaring af teori og metode. Så det er så et opgave, et program, som hjælper dig som opgaveskriver til at komme igennem nogle af de her sådan ret vigtige processer og overvejelser, som der er i forbindelse med at skrive en større opgave. Man kan også spørge, jamen, hvad er Skribo så ikke? Jamen, Skribo er ikke sådan en form for sådan en magisk kasse, som du kan hælde nogle tilfældige stikord ind i, og så så sprøjter den en eller anden form for færdig problemformulering ud til dig. Det er altså ikke sådan, det fungerer. Man er nødt til selv at gå igennem de her trin, og selv gøre sig de her overvejelser. Det, som man kan sige, det er, at Skribo måske en gang imellem kan siges at sigte en lille bitte smule over målet i forhold til det, der sådan er behovet som handelsøkonomstuderende. Så det vil sige, at nogle af de spørgsmål, som I bliver stillet inde i programmet, i den her guidede tur, kan man sige, igennem jeres opgave, de vil ikke alle sammen være lige relevante, men man kan spørge sig selv også, om det ikke er bedre at have et program, som måske er lidt for grundigt, end et, der er lidt for overfladisk. Det her, det er Skribos logo, kan man se, og den Skribo tager udgangspunkt i 5 overordnede områder, altså problemformulering, formål, empiri, teori og metoder, og til sidst fremgangsmåder. Hvis vi prøver at kigge på de her 5 områder, som Skribo har, så kan man sige, at den første, det handler altså rigtig meget om problemformuleringen, for netop, hvad siger problemformuleringen? Hvorfor nogle overvejelser har du gjort dig i forbindelse med det? Hvilken konklusion regner du med at nå frem til? Hvad er rammerne osv.? Det er altså de her slags ting, som du bliver bedt om at tage stilling til. Så bliver du også spurgt om noget i forbindelse med formålet, altså hvorfor er det, du skal skrive den her opgave? Hvad skal du lære med den? Hvilket område skal du afdække? Det tredje område, det er empiri, altså data. Og det kan selvfølgelig både være sådan resultater af egne sådan undersøgelser, du har lavet, men det kan også være faktisk i forbindelse med måske nogle andre folks undersøgelser, hvis du har fundet et eller andet, som viser noget bestemt om handelen i et bestemt område, så kan det også sagtens være noget data, du kan bruge. Det fjerde område, det er teorier, begreber og metoder, og det skal forstås sådan, som det er simpelthen de værktøjer, som du skal ind og spørge med. Og det femte, det er fremgangsmåden, altså hvordan skal du spørge? Vil du analysere, vil du sammenligne, vil du belyse, vil du identificere, hvad vil du gøre? I forbindelse med at logge på Skribo, så ved jeg ikke, om I stadigvæk husker det. Men det der i hvert fald det er, at siden januar i år, så har alle studerende ved Dania haft deres eget individuelle brugerlogin. Det vil sige, at det kan I også gøre. Det I skal gøre, det er, at I skal gå på den her hjemmeside, der hedder skribo.dk/da. Og så når I kommer derind, så skal I til den, der hedder Wave, altså Where are you from? Så skal I vælge Erhvervsakademi Dania, og så når I har gjort det, så kommer I hen til en anden side, hvor I skal indtaste jeres studentlogin plus jeres password, og så burde det faktisk være så nemt. Nu kan vi lige prøve at gøre det her. Hvis jeg lige kan forvente den, så er den faktisk her. Og nu er min skærm desværre i programmet, optaget programmet ikke helt så stort, men I kan se, hvordan det ser ud i den her side. Herude i venstre bjælke, der er der sådan en venstre side, sådan en bjælke, hvor man kan se mine projekter, eksempler, ordbog, information osv. Men det, som I gerne vil lige nu, det er, at I vil gerne ind. Og det I gør, det er, at I husker at vælge Wave hernede. Den trykker I på. Så kommer I herhen. Nu står Erhvervsakademi Dania her ved mig, fordi det er den, som jeg sjovt nok altid vælger. Men hvis ikke I har den til at stå deroppe, så kan I vælge den på listen, og så står den altså lige hernede. Den vælger I. Så får I den her side op, hvor I indtaster jeres brugernavn og jeres password. Trykker I på login, og vupti, så bliver det hele ødelagt af, at jeg ikke har adgang til siden.
Men det har jeg nu alligevel, så nu lader vi som om jeg har. Og hvis vi går ud i siden her igen, kan jeg også se, hvad Skribo det kan gøre. Altså jeg kan oprette et nyt projekt, jeg kan se mine projekter, jeg kan gå ind og se eksempler, hvis jeg har lyst til det. Det kan vi komme ind på senere. Så er der en ordbog, hvis der er nogle ord, jeg er i tvivl om, og det sidste er der noget information om programmet. Hvis jeg nu tager mine projekter først, så kan I se faktisk, at jeg har et tidligere projekt, der hedder Strategisk Kommunikation i Praksis, som jeg skrev i faktisk efteråret sidste år. Men i den her sammenhæng vil jeg gerne ind og oprette et nyt projekt. Så jeg trykker på nyt projekt, opret nyt projekt, og så kan jeg skrive det, så kan jeg kalde det, for eksempel, praktisk projekt. ABA, det er mig, så ved vi ligesom det er mig. Og så hernede i siden, siger jeg simpelthen bare, opret projekt. Så har jeg oprettet det her. Det var da jo utrolig nemt egentlig. Så kan I se hernede, her er alle de her områder faktisk, som Skribo, de guider dig igennem. Jeg kan se også her i femkantens øverste hjørne er vi lige nu her. Så først så følger der simpelthen 7 afsnit om problemformulering. Og det, som jeg vil, det er, hvilken opgave skal du i gang med? Jeg skal i gang med praktisk projekt. Opgavens rammer er, at jeg har 15 sider, aflevering om 1 måned. Så der er nogle begrænsninger for, hvad jeg kan nå. Så går jeg videre til det næste. Hvad har inspireret mig til mit emnevalg? Og for mig, hvis jeg kunne få lov til at vælge, så ville det jo nok være noget med kommunikation og kultur, fordi det synes jeg jo er noget af det allermest spændende. Så kan jeg gå videre til næste side. Skriv et foreløbigt bud på en titel til din opgave. Lad titlen indeholde væsentlige nøgleord. Og det har jeg jo måske ikke lige tænkt over noget der, men det har I sandsynligvis, når I skriver jeres opgave. Så her kunne jeg jo for eksempel skrive kommunikationens betydning for god ledelse for eksempel. Eller hvad nu det kunne være. Så kan jeg sige, at det er jo fint, og så kan jeg gå videre til næste side. Hvilke specifikke krav er der til din informationshåndtering? Så kan jeg sige, at det forstår jeg faktisk ikke helt. Hvad mener de med det? Så er der heldigvis forklaring eller tip her. Okay, så kan jeg forstå. Her står der simpelthen, jamen det kræves altid, at information skal være relevant, fagligt lødet og måske også aktuelt og præcist og korrekt angivet. Det er jo klart nok, at der er også nogle krav til jer i forbindelse med, hvad I skal bruge. Det kan også være, at der er krav til antal sider, til hvad for noget sprog det skal være. Det skal være på engelsk for eksempel. Og så videre. Så lukker vi lige tippet igen her. Så kan man sige, forestil mig, at jeg blev tvunget til at aflevere inden for 24 timer. Hvordan vil din konklusion lyde i en sætning? Og her har man jo tit en eller anden fornemmelse af, hvad man når frem til. Jeg synes, at ledelsen burde styrke kommunikationen til medarbejderne. Jeg synes, at man burde håndtere et eller andet anderledes, og så skulle man også meget gerne have noget, nogle forslag til det. Næste side er, beskriv problemstillingen. Altså det skal ikke være selve problemformuleringen, men problemstillingen bag. Så skal jeg også prøve at forklare eller overveje, hvordan udgør mit spørgsmål et fagligt problem, det vil sige noget fagligt, som er uafsluttet. Næste side. Og så kan man så sige, i det aller sidste skridt her inden for problemformulering, der kan du simpelthen gå ind, så kan du skrive dit bud på en problemformulering per dags dato. Det er jo ikke noget, som bordet fanger, ikke fordi du skriver det herinde, men altså det er en god det skader absolut ikke at få det ned på skrift, så kan man jo altid revidere i det. Så går man videre til formålet. Og hvad er formålet? Hvad for nogle faglige perspektiver? Jo, formålet er at undersøge, hvordan kommunikationen eller manglende kommunikation måske fra ledelsen påvirker medarbejderne. Hvorfor er det fagligt relevant for dig? Jamen det kan jo være, fordi jeg ved, at kommunikation eller manglende kommunikation påvirker medarbejdernes trivsel, og når det påvirker medarbejdernes trivsel, så ved jeg også, at det påvirker deres indsats, som i sidste ende påvirker simpelthen bundlinjen. Og hvis jeg har et eller andet specifikt, kan man sige, litteratur, så er det en god idé at få skrevet allerede der. Så har jeg det i hvert fald på skrift, kan man sige. Så gennemgår den så også empirien for det her. Altså, hvad spørger jeg til? Hvorfor noget empiri vil jeg inddrage? Og her kan man se, der er den sandlige orange.
Det er fordi, nu går den over i ordbogen. Hvis jeg nu ikke lige ved, eller kan huske, hvad empiri betyder, så kan jeg altså se her. Og empiri er, som vi har snakket om allerede, altså data indsamlet af dig selv eller andre. Det står her, iagttagelser, data, udsagn, tekster, kilder med mere. Nu vil jeg gerne tilbage. Sådan. Altså, hvad har jeg valgt, og hvad har jeg fravalgt, ud fra hvilke hensyn? Næste side. Hvorfor nogle tekster vil jeg undersøge? Og her kan man sige, det er jo måske lidt sjældent, at man som handelsøkonomstuderende vil undersøge tekster. Så her vil det måske være noget andet. Hvorfor en sammenhæng vil du undersøge? Hvad for nogle medarbejdere vil du inddrage? Hvad for nogle processer i virksomheden vil du inddrage? Og så er vi kommet til teorier og metoder. Hvorfor nogle teorier, begreber, modeller? Hvad vil du bruge dem til, og hvorfor er de relevante i den her sammenhæng? Kom jeg til at springe ind over? Nej, det gjorde jeg ikke. Så er der, hvis jeg har nogle begreber, som jeg vil bruge, jamen, så skal jeg gå hen, og så skal jeg definere dem her. Og så også, hvis jeg nu inddrager flere teorier eller flere begreber, hvorfor har jeg valgt at bruge dem? Det nytter jo ikke noget, at jeg inddrager en masse modeller, som forklarer det samme. Jeg skal jo gerne have nogle modeller med, som supplerer hinanden, og som viser for eksempel, jamen jeg har valgt at tage det her med, fordi det viser lige præcis den her del af kommunikationen, og så har jeg valgt at tage en anden model med, som viser noget andet, eller supplerer med yderligere viden. Så hvordan spiller de her modeller eller teorier sammen? Så kan man sige, hvilke metoder vil du bruge til henholdsvis udvælgelse af materiale, analyse og vurdering, behandling, analysemetoder osv. Prøv at kigge på forklaring og tip. Der kan I så læse herned. Jamen det er fordi vi skal gøre sådan og sådan og sådan. Afgrænsning. Det kender vi jo godt. Det vil sige, hvad vil jeg ikke skrive om, men som læseren måske vil forvente. Jamen jeg vil afgrænse mig fra at skrive om den anden afdeling. Jeg vil kun skrive om den her afdeling. Det er fordi jeg ikke har mere tid, eller hvad det nu kan være. Så det søgeord, den kan I godt springe hen over, den er ikke specielt vigtig. Så der er en fremgangsmåde. Hvilke metoder og fremstillingsformer, organiserer din litteratur. Og så står der her, jamen hvis du nu har gjort det, så har du sandsynligvis et overblik over, hvorfor noget litteratur du har, eller hvor du eventuelt mangler noget. Det er selvfølgelig noget, du skal være opmærksom på. Så der er tjekspørgsmål, og dem springer vi lidt henover, fordi jeg vil gerne vise jer noget til aller sidst. Det tager lidt tid at komme igennem det hele. Der er lige et par sider igen. Sådan. Tillykke. Gennemført. Jeg har gennemført Skribo, og jeg har forberedt grundlaget for din opgave. Nu er jeg klar til at gå videre. Det der er smart ved Skribo, det er, at nu kan jeg faktisk downloade mine svar ved at trykke på den her knap. Dem kan jeg hente. Så downloader jeg, som I kan se her, et Word-dokument. Og når jeg har gjort det, så kan jeg åbne det. Og så kan jeg simpelthen sende det direkte til min vejleder. Og det er jo rigtig, rigtig smart. Det var alt, hvad jeg havde til jer i dag i forbindelse med metodegenopfriskning. Jeg håber, I kunne bruge det. Og rigtig meget held og lykke med jeres praktiske projekter. Og jeg håber, I kommer rigtig godt i gang med at få skrevet jeres opgaver.